meget, vi har der. Ikke længere. Nu er der kaneldyret. Du kan desværre ikke komme ind til festen. Som for hårdt. Du ser meget godt ud, Mark. Nå, Mark, hvordan har du så nu? Altså, Mark han kom i helt sort tøj, og har nu valgt at skifte til orange, brunligt tøj. Hvis du er nørdet nok, så er du blevet en super sej team lige nu. Mark. En mest er det ikke gråt hår. Ej, mand. Det er jo ligesom babypuder, det der. Det er... Det begynder at brænde. Det begynder at brænde. Hold kæft, mand. Omvandrer det skål og risengrød, der går der. Men det er for hårdt. Det er en ny forhåret på dig. Det er for hårdt ret godt, faktisk. Hvad med underhakkerne? Hvordan går det med dem? Jamen, der er ikke noget problem, men... Endnu. Det kan han ikke se. Så. Men man skal være gift for at slippe på det, er det ikke sådan, det er eller noget?